Hej folkens, Jax her, og vi er nået til episode 11 af mig, Katrines Survival Skyblock ting. Og det er bare helt fantastisk. Og sidste afsnit var Katrine fanget på den her fantastiske ø med NPC det er- villages. Jeg er stadigvæk. Og det er hun stadigvæk, men hun er godt på vej til at komme op. Ja, fordi Jax kastede 3 i hovedet på mig. Så er det. Så det er jo bare fantastisk. Så får vi også en fantastisk trappe op. Åh, det er så smukt. Det er lige det, jeg græder over. Men det er lige til at græde over. Ja, det er du. Ja, okay. Oha. Ha. Sådan går det, når man våger med skæbnen, ikke også? Så kommer man helt ned til bunds, og så ved man ikke, hvad man skal gøre. Du har fuldkommen ret. Nu slapper vi lige af en gang. Nej, det behøver vi ikke. Nixon. Jamen, okay. Okay. Har vi slet ikke mange nok cobblestone for vores mineø nu? Hvad? Fordi vi har overhovedet ikke nogen miner i vores Har vi ikke? mineø. Nej. Snap. Jeg skal nogle fakler. Og jeg har nogle 3 på mig, det er da fedt. Haha. Så må jeg jo bare tage lidt brun. Jeg er kommet op, Fantastisk. og du er bare gået langt væk, fordi du er bare pisse ligeglad. Fuck dig. Jeg føler mig totalt uvigtig. Jamen, så er det jo bare perfekt. Hvorfor siger du sådan nogle ting? Du så jo mine følelser, dit sindssyge menneske. Ja. Yeah. Jax, han er ufattelig god til at såre andres følelser, bare sådan, I ved det. Nej, det er løgn. Det er det, han gør allermest i sin fritid. Det er bare, Det er fuldkommen løgn. fuck Katrine, du er bare et Det er et løgn. lille Det er let løgn. slot. Det er løgn. Og det er bare, det virker bare aldrig grumt derude. Og det værste er, at det er løgn. Hvorfor det er det værste? Er det ikke det bedste? Og det bedste er, at det er løgn. Det ville da være værd, hvis du var sådan et lille svin. Der er kul her. Har du fundet kul? Jeg har fundet en kul. Sejt. Ja, det er fantastisk. Jeg bygger lige lidt på broen, så vi ikke falder ned. Altså sådan en hegneting. Altså, jeg laver den i hvert fald 3 bred, så du kan lave et hegn. Fedt. Men jeg har ikke lavet noget på trappen, så vi må bare gå lidt forsigtigt op, når det kommer dertil. Okay. Okay. Der er iron her i store mængder. Det er bare fantastisk, dog. Nu skal jeg have en fakkel her engang. Sådan. Faktisk så tror jeg, der kommer til at spawn ufattelig mange mobs på den her bro, ikke? Men Har du nogle fakler? Jeg har kun 9 fakler. Kun 9? Jeg har kun 9 fakler. Men ja, så har Det er jeg... bare ingenting. Men så har jeg så også 3 kul. Det er også ingenting. Men det Er tager det jeg jo. Det tager jeg jo. Der var noget træ jeg sæt, og så var det bare væk. Det er bare mærkeligt, dog. Det er jo bare væk i en smæk. Med lakridskonfekt. Bag en hæk i hold Wow. væk. Hvad siger du? Skal Ja. du sige sådan nogle grimme ting? Nej. Altså, Er der slet ikke noget spændende på kaktusøen? der var kaktus, Katrine. Jamen så er han ikke der overrasket sig i alle øerne. Men jeg ved... Nej, jeg faldt ned. Fedt, hej. Jeg har mange penge på. Ej, Jax, hvorfor gør det? Det er altid dig, det går ud over. Altid. Nu er det trist. Jeg tror, jeg havde 13 iron eller sådan noget. Og nu kan Katrine 2 på mig. Kan jeg se på det hele? Hej. Hvad? Er det 2 på mig nu? Nej. Jeg er ret. Jeg har bare lyst til at smadre. Nå. Er du kommet op igen? Ja. Yeah. Godt. Hvorfor er der ikke nogen overraskelse på den her ø?
Nu skal du grave den hele op, så det ser grimt ud. Hvorfor? Skal det simpelthen ikke ligne en forladt mine? Jo. Nej. Ligesom vores mineø. Nej, den er grim. Ja, det er den. Du vil næsten bygge et kæmpe hotel på den. Og så Ja, af diamant. og så alle de gæster, der kommer jo. Ja, Hvorfor siger du det? der kommer også mange gæster. Du er sigehovedet. Det er jo lige det er. Jack, Chips. holder du øje med tiden? Jamen, der var i hvert fald ikke gået i lang tid endnu. Nå, jamen jeg vil jo bare da gerne bruge længere tid sammen med dig, du ved, ikke? Jamen, Jeg kan bare slet ikke få nok af de her små let's plays. fedt. Fedt, mands, hvad? Sand. Nej. Der er en silverfish i den her, kan jeg se på det hele, fordi den er meget svær at slå i stykker. Forhold til den her. Hvorfor fuck smadrer du den så? Det gør jeg heller ikke. Jeg gør lige noget, så det ved, det er en silverfish. Du sætter et skilt på den. Silverfish spor her, fedt. Hej. Jeg skal også en her. Hvor er vores overraskelse lige henne i den her ø, Arton? Har du glemt den? Skulle lige ligne dig, dit lille svæn. Du er klar over, at han ikke gravet ned til stenen, ikke også? Altså stadigvæk ikke rigtig har fundet noget interessant. Har du bare ødelagt den? Ja, jeg har gravet Du snart 2 stacks op med en hånd. Nej. Godt det ikke er dig, der filmede det, så det er fandme været kedeligt for dem. Hvad snakker du om? Jeg skulle da først op på øen. Hvad laver du, min ven? Det er de der silverfish, der er i gang med at lave en cirkel om den, så du ved lige det er, så det kommer ned og siger, der er sten, dem skal jeg have, og så hugger du dem. Det ville have været Det gør jeg jo forfærdeligt. nok alligevel. Ja, det ved jeg godt. Ja, det er som om der ikke rigtig er nogen overraskelse i den her ø. Om de der sten, der er fakta på dem, skal du ikke bare lade være med at smadre, Katrine. Det er ikke så svært. Okay. Jeg synes det lyder svært. Nå, men det er jo bare fantastisk, så. Ja. Totalt. Det kan være, vi skal grave ned i den. I hvad? I den her sandø. Gå ned i den. Jeg ser, om der er noget spændende. Det tror jeg ikke. Hej. Fuck dig, mand. Du fandme bare ikke komme for godt i gang. Ikke. Nå. Nå. Hvor mange æg har vi? Har vi nok æg til den en ægfar? Der er glowstone der. Skal jeg tage den, eller hvad? Det bestemmer du selv. Det skal bare være sådan en souvenir, fordi vi får sikkert kun 2 eller sådan noget. Der er silverfish. Den er stem. Få den ned der. Hej. Fik du så ikke noget glowstone? Jamen, jeg tør ikke smadre den, hvis jeg får kun 2. Det gør man altid. Ja. Men skal jeg tage chancen? Hvad vil du ellers gøre? Jeg ved det ikke. Du får jo ikke mere, bare fordi du venter. Jo, okay, nu smadrer den sgu. Ej. Jeg fik 3. Fedt. Potion. Nu kan jeg høre de silverfish over det hele, altså ret uhyggeligt. Det er også på vej til at blive nat. Det ender med uhyggeligt så. Hej. Solen er på vej ned, og vi løber nu tilbage til sporene, bare fordi det ikke at vi kan. Jeg tror, det ser ud som om, at der er nogle glowstone henne på den der ø med de der wines. Fedt. Ja. Jax? Ja. Hold op med det sige Hvor sådan. fuck er broen henne? Hvilken bro? Du har fået en creeper til at springe på broen. Nej, Mellem Klingeøen og Sandøen. det er ikke mig. Jeg har ikke været derhenne. Det er heller ikke. Der er jo ikke... Altså... Vil du ikke skynde dig at komme og hjælpe mig?
Men jeg vil ikke komme fra cobblestone, for helvede. Så cobblestone er vigtigere end mig. Ej, snart kom nu, hej. Fuck nu dig, mand. Så gør jeg det da bare selv. Tager jeg bare der skal det. en gris den nu, okay. Okay, hvad sker der for, der spawner 3? Når jeg ligger en sten, så bliver det lavet om til 3. Det er klamt. Det skal jo fordi, at det er en bug ved dig så. Det er fucking nederen bug. Det er fordi, på min er den helt. Så. Og jeg tror, den lille gave for vores kaktusø er, at der spawner fucking mange, hvad hedder sådan noget, creepers. Så går jeg hen med TNT, og så grief andres bygninger, sammen der er andres bygninger i den her verden. Griffon Jax. Han er nu på udflugt. Ja. Jax, du lugter. Okay. Og nu kan jeg ikke engang løbe længere. Nej, det går ikke godt det her. Det er jo bare det liv. Så. Er vi på vej tilbage? Ej. Er det jo? Hej min ven, som valgte at dø undervejs. Hvis jeg skulle da brænde nu. Hvis det er slet jo sådan en, sådan sej en der, du ved. Så tager jeg så ikke sten. Har du nogle træ? Sådan nogle creeper? Nej, dem døde jeg sgu også, men jeg kan sige nogen sgu. Husk mig lige på, at jeg skal smadre dit lille grimme ansigt. Det skriver jeg ned, så. Hej. Det er godt. Hvor er du henne? Lad nu være med. Nej, lad være, Katrine. Den sagde jeg også, jeg skulle tage mit sværd næste gang, du slog mig. Har Arten sagt det? Yeah. Det skulle da dig, der var ved at slå mig ihjel, inden vi overhovedet var begyndt med at filme dit lille svin. Altså, jeg kan slet ikke nå den sidste, så det med... Det er fordi, du er dværg. Nå, okay. Har du bare... Ej, hvor er du ondt. Så har du bare taget armen ned. Ja. Fordi det skal være plads til bøssesand. Ja. Ja, det har jeg. Problem, officer. Ej, du skal da ikke bruge vores kul til det. Det skal vi jo bruge til torches. Torches? Det kan vi altid lave. Vi kan altid lave gulv. Alt det. Vi kan så også godt nok gøre altid lave træ, men... Præcis, du. Præcis. Nu er det jo fanget det her. Fanden jeg kan... din Hvor er du henne? Jeg er fandet i Ender. Skal du op? Nej, der er du. Jeg er kraftet med smadre dig, mand. Nej, fandme nej. Hvorfor kan jeg ikke slå dig? Det ved jeg faktisk Ej, ikke. hvor nede. Ej, lip. Hvorfor kan du ikke slå mig? Jeg ved det ikke. Nej, Jax, kom lige og slå mig for helvede. Jeg forstår. Hvad er der galt? Lad være. Ej, det var så ikke noget. Hvorfor kan du ikke slå mig? Prøv lige at slå mig igen. Jeg skal lige se, om den smadrer min det der ting. Er du sikker på, at du kan komme til at give mig god mode på eller sådan noget? Nej. Nej, det skulle du ikke have. Det kan man slet ikke bruge. Nej, det tror jeg da ikke. Bugger det? Totalt åndbær, siger jeg bare. Hej. Ej, det er jo ikke sjovt at spille, hvis jeg er godt nok på. Ej, men det fikser vi til næste gang. Ja, så vi må bare sige hej, venner og bekendte og fans og ikke fans og haters og alt det der. Vi ses meget snart. Hej. Og næste afsnit skal jeg nok få dræbt Katrine, kan jeg godt fortælle jer. Nå for helvede. Ja, sådan er det bare. Og man kan hygge jer. Hej.